Det her, det er så Mizunos nye bindingssystem, og det unikke ved det, det er, at alle mulighederne er samlet i den her lille vogn. Vi har 32 hoveder samlet ind i vognen, og vi har 50 skafter med. Og det gør, at alle de muligheder, som vi præsenterer vores Custom Fit-program, er samlet. Det specielle er også den her Shaft Optimizer, som er et jern med faktisk en helt lille computerdel indbygget. Den måler, hvor hurtigt man svinger den, måler hvilken rytme, der bliver svinget i. Så måler den også, kan man sige, skaft, hvordan det bukker både på den ene retning og på den anden retning. Og samtidig så måler den også, hvornår golferen vil lise sine hænder. De fem data er med til at bestemme og vejlede os i, hvilke skaft det er, vi skal bruge til kunden. Og det er et system, som virkelig nedsætter den tid, vi normalt bruger, er meget mere præcist. Systemet er faktisk så præcist, at vi bruger det både på Europaturen og ude på PGA-turen. Så det er både et system, som er til den rigtig gode golfer, men også et system, som er til den helt almindelige klubgolfer. Okay, lad os se, hvordan det fungerer i praksis. Du er kommet for at få en feeling i dag. Ja. Hvad kunne jeg hjælpe dig med? At jeg ikke... Min fejl den er, at når jeg skal stå rigtigt, føler jeg ikke, at min køllehoved er ordentlig i jorden. Til at finde ud af det, skal vi jo have vores Shaft Optimizer. Den er god. Mizunos ingeniør har udviklet den her med nogle sensorer ned igennem skaftet. Det måler ens svingspeed, svingtempo. Og så måler den noget, der hedder en toe-down-position. Det er egentlig skaftets spøjning igennem slaget her. Det måler kick-angle, som er skaftets bøjning efter bolden er ramt. Og så måler den endelig din release-faktor på, hvornår du slipper kølen igennem svingen. Ja. Grundlaget for det er så, at de har en masse skafter med her i deres vogn. Og der vil den her komme op med et forslag. Vi hjælper en software i computeren, som vi går og kigger på om lidt. Til egentlig at bestemme, hvilke type skafter passer lige netop til dig og dit sving. Og det vil sige, at vi får fat i dit sving-DNA. Og det vi skal bruge, det er tre slag med den her. Og du skal bare gribe den her over, der står standard. Ja. Som er den længde, som er god for dig lige nu. Så hvis du bare griber den og så slår et enkelt slag, så skal jeg bruge informationerne der for at smadre af. Og ud fra alt det her har man fundet ud af, hvilket skafttype, der vil passe godt til dig. Så det vi mangler at gøre nu, det er, at vi skal lige punche submit hernede. Og så vil den komme op med nogle forslag. Enten i grafit, i stål, eller i den, der hedder rifle. Så jeg synes, vi skal gå over til stål, da du ytrer ønsker om, at grafit er lidt for let for dig. Og føler ikke, du har kontakt med køllen, når du svinger med dig. Så det den foreslår her, det er en, som den øverste og egentlig første prioritet. Det er en Dynamic Gold Superlight Irregular. Så nu går vi lige over og finder hovedet til dig, og så sætter vi køllen sammen. Og så kan vi slå nogle slag med den, og så kan du se, hvordan den føles. Så jeg finder, tager skaftet her, som skal sættes i hovedet. Det er jo Dynamic Gold Superlight Irregular. Så går jeg ind og finder det hoved, som jeg synes, det passer godt til dig. Og det er så MP52'eren i standard. Hvordan føles det? Jamen sådan lige umiddelbart, så føles det lidt stift, men den der rammer godt, der kommer godt igennem, ikke? Der føler, ja. Har faktisk en rigtig, rigtig god fornemmelse. Ja. Men så lad os, vi kan få den næste skarpt, så den føles bedre for dig. Det er en lille smule lettere skarpt. Også vigtigt, at man sætter en rød streg over for skrueenheden her, så den kommer lidt ind i, men det finder man rimeligvis hurtigt ud af, at den ikke kan sættes i andre positioner. Let at svinge. Ja, synes jeg. Det er forhold til at kunne stand for dig. Ja. Også efter første slag, der føler jeg også ligesom, at det næste
det næste vil blive godt, fordi jeg havde det rigtig godt med måske vægtfordelingen. Ja. Sådan oplevede jeg det. Det er godt. Jeg tænker, at vi bliver ved det skarpt, når det nu synes, det føles så godt for dig. Ja. Og så det, vi går ind på nu, det er at finde altså legepositionen af køllehovedet her. Du ytrede ønsker om, at din køllestol er lidt rigeligt på hælen. Ja. Så tænker jeg, at vi måske skal finde ud af, hvad dit leje er, om du skal have et fladere leje på. Ja. For at se, om det passer ned igennem indpas. Så det, man gør her, vi står over på i vognen igen, og der er det også vigtigt, at man bruger de... Der findes tre hoveder her til at vælge leje på, og det er egentlig også repræsenteret ved vægten i køllerne. Igen har vi farverne her i. Hvid, gul og rød, og det repræsenterer egentlig vægten på de køllehoveder, som har samme farve herover. Og derfor er det vigtigt, at man bruger dem her til at fit leje med. Så skal vi have lidt legetape på. Jeg ser, der er et lille mærke der på bunden. Det har du sikkert prøvet før. Ja. Så tager vi en med til slagfladen også, så vi kan se, hvor den sidder i slagfladen. Lægger du bare en bold på det hvide kryds. Som du ser, Flemming, så sidder, hvis vi kigger her på legetabet her, så sidder alle dine mærker inde på hængen. Ja. Det man godt kunne tænke sig, det var, at man fik flyttet den ind i midten selvfølgelig. Det giver en klar, en lidt højere boldflow for dig også, samtidig med, at det vil rette dine slag en lille smule ud. Ja. Og det, som du også indimellem ser som dit fejl slag, det er jo, at du har en lille tendens til at trække bolden mod venstre. Får vi flyttet den her ind, så du får et mere flat leje, så vil den her flytte sig den her vej ind mod midten. Så jeg foreslår i hvert fald, at du har 2 grader flat leje på din jern. Det vil så rette din boldkurve en lille smule ud. Så Flemming, den konklusion, vi nåede frem til, det var en MP52, hvor leje er 2 grader flat og en kvart tomme for kortet. Ja. Det giver dig nogle rigtig gode slag og nogle centertræf hernede, som gør bolden med flyde meget bedre for dig. Sammen med, at at skaftet vil hjælpe dig en del med at få bolden ind, så du ikke har så meget... så du ikke føler, at du skal trykke så meget til skoldsen. Kasper, hvis nogen, der har set det her, får lyst til at prøve det her, hvad gør man så? Jamen altså, der er 2 muligheder. Enten så er det at komme til en af vores demodage, som vi holder rundt omkring de klubber, der nu forhandler med Suno. Og der er det bare at snakke med jeres lokale pro og høre, hvornår vi kommer forbi. Og ellers så har vi systemet placeret fast på sin 12-13 forhandler i Danmark i dag. Og de forhandler, dem kan vi se ind på vores hjemmeside, misuno.eu.